Så har jeg også min code for min pyramide. Så vi starter med at få et setup med vores canvas størrelse er 500 over 500. Vi har brugt no loop, så vores code for loop er kun en gang. Så brugte vi for et draw, og vores baggrund er 255, så vores baggrund er helt hvidt. Vores pyramidehøjde er 50. Og så brugte vi vi brugte integer, fordi den reelle tal. Så brugte vi en for loop for vores int a, som er vores rows er lige med 0, og hvis a er mindre end pyramidehøjde, så implementerer det plus 1, så ja. Og samme her, vi brugte float int b er lige med 0, og hvis b er mindre end eller lige med a, så implementerer også b++. Så brugte vi float x width over 2, vi brugte width over 2, så den er canvas også, som er 500, og det skal vi dele op i 2 del, så det er 250, det bliver vores pyramide starter, så på begge sider. Så brugte vi a over 2 minus b, a om det var igen den rows, så hvis det var over 2, og så hvis det, så den er til at finde decimaltal eller reelt tal, så hvis det er 3, så er det 1,5, og hvis det er 4, så er det 2, så det bliver større, som det går ned, og så laver vi minus b, så hvis minus b er 0, eller 1, så den bliver også større, så den stiger bare, som det går ned. Og så er det gang med t. T er bare afstanden mellem de blokker i vores pyramide, og samme her basically. Så float darkness, vi bruger darkness til at sætte, så den er farvende, så når den går ned, bliver den mørkere, og og så sætter vi bare x og y i vores rectangle kolonne, og så kan vi se, hvis I løber den her kode. Sådan der. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan jeg kan rotere den, men jeg vil gøre det noget matrix eller sådan noget, men jo, det vil jeg lave indtil videre. Yes.